tøj. Se den kæmpe der. Lukas, se her. Se den der. Se. Se, nej, se, den går ind i den skælde. Se rotten, den er langt med. Ej, det var det derovre. Ej, hvad er den flot. Ja, den er super flot. Super. Da I var gået igennem, så kom den kæmpe stor fisk. Den kom lige her. Der var også de der to. Det må jeg blive dykket, tak. Altså. Vi har til tøj, lad mig dykke. Ja, ja. Meget fedt.